Daggaard, inden vi går alt for meget detaljer, så vil jeg lige starte med at sige tillykke med debuten mod Sønderjyske. Mange tak. Du kom også på banen mod Skive, og du har fået to gange indhop her i de første to kampe. Hvordan er det at være fremadspiller? Det har været nogle rigtig gode kampe, synes jeg, og det har været fedt at være fremadspiller. Jeg synes, der er et rigtig højt niveau på banen, og jeg synes, der er et fedt fællesskab i omklædningsrummet. Så jeg synes, det har været rigtig fedt de første par uger. Du var jo sindssygt tæt på, faktisk i en træningskamp mod Næstved og panden i kassen. Vi spiller mod Skive forleden, der kommer du også frem, og du kommer højt til værs. Og der pander du den lige forbi stolpen. Du virker som om, du er en skarp mand i feltet. Jamen altså, jeg gør mit bedste for at gå ind i duellerne, og jeg synes, at det kræver noget af min højde. Jeg ligesom skal vinde de her dueller i luften, så jeg kunne godt tænke mig at proppe dem ind i kassen næste gang, men... Nu må jeg se, om jeg ikke kan gøre det næste gang, og så se, om jeg kan hoppe lidt op på skuldrene af Munkskov. Du blev omtalt som en forsvarsspiller med stort F, en mand, der går forrest, Joachim Madsen, da vi præsenterede dig på sidste dag i transfervinduet. Hvordan ser du dig selv som forsvarsspiller? Ja, som du selv siger, så ser jeg mig som en spiller, som går forrest, som godt kan lide at tage ansvar, og ikke er bange for at lave fejl. Og så derudover, så har jeg mine forser i det defensive. Jeg vil gøre alt for at forsvare målet. Og så derudover, så har jeg også en masse udviklingsområder, som jeg ligger på, som for eksempel er det offensive hovedspil, så jeg også kan bidrage til nogle mål. Nu er du altså trådt ind i de voksnes rækker, om man vil. Seniorkontrakt, fuldtidsfodbold, hvordan er det at være Emil Stougaard? Det er dejligt. Det var en forløsning. Jeg har længe ventet en seniorklub, som jeg kunne falde til i og udvikle mig en masse i. Det er især det, jeg har længe ventet, at få nogle seniorminutter og få noget seniortræning, så jeg kan få noget hår på brystet og møde nogle rigtige mænd. Stougaard, der venter en kamp i weekenden mod Hvidovre. Den tager vi lige med som det sidste her. Det er jo lige i øjeblikket kampe, der skal vindes, navnlig for at kunne holde os i den top 6, som vi så gerne vil være en del af, når grundspillet det slutter. Hvad går vi ind til for en kamp på samme underlag, hvor vi jo skal spille den i Køge? Ja, det er en meget tæt første division, som du siger, så vi skal gå ind med den med samme tilgang, som vi gjorde mod Skive. Jeg synes, vi har en fordel i forhold til, at vi spiller på kunststofbane, og de er vant til at spille på en rimelig brugt græsbane. Så jeg tror, vi skal spille en masse langs jorden, det er vi gode til. Og så skal vi bare gå til stålet, for det er nogle voksne drenge, vi møder, og så skal vi bare lave nogle mål, og så skal vi have 3 point.